Ja, så jeg glemte lige at lave en intro, men ja, I kan bare se videoen. Så husk at like og subscribe, og nyd videoen. Og her er mine udestrømper, dem skal jeg så på. Og mit rum, så det skal I lytte til. Jeg vil egentlig mangle, det er sat mit hår op i en hestehale, fordi jeg kan bedst lide krydret med en hestehale, fordi så mit hår. Det har langt hår her, så ser det ikke ud over det hele. Så lige for en elastik. Sådan. Og mit udstyr her. Og min vest og min bil. Jeg synes, jeg har et kæmpe hoved. Så skal vi egentlig bare hente ham ind. Nu skal jeg bare hente Sky. Ses når jeg har fået ham ind. Okay, så nu er vi klar. Jeg har fået hovedstød på, og jeg har jo rødhjelm og vest på, og han har fået alt hans udstyr på. Så nu går vi lidt ud, og det kan være, at jeg filmer, at jeg hader. Men jeg ved det ikke helt. Det kan godt være, det ikke bliver til nogen ridevideo, fordi det gør jeg heller ikke. Jeg skider og traver meget lidt. Så ja, det bliver nok ikke lige helt til noget. Men vi går ud på ridbanen nu. Okay, så jeg tænkte lige, at jeg ville tale over de her videoer her, fordi at det ser rigtig voldsomt ud. Og det var fordi, at det blæste rigtig meget den dag, og at han var sådan helt oppe at køre. Han er sådan helt oppe at køre, når det blæser. Og så, jeg ved ikke lige helt, hvad det var den dag. Han var bare sådan oppe at køre. Derfor sidder jeg, som jeg gør, fordi at når jeg skrider, så skrider jeg med lange tørler, og jeg sidder bare sådan og slapper helt af, og jeg sådan arbejder ikke mere. Så det er derfor, jeg mister balancen. Men det er sådan lidt kort fortalt. Men ja, tak fordi I gad så med. Husk at like og subscribe. Og så ses vi i næste video. Hej hej.